Det er faktisk i dag her, det er faktisk, hvordan vi kommer fra det her billede over til det her billede. Bare ved hjælp af simpel redigering. Jeg har det her landskabsbillede, som jeg måske godt vil have redigeret på en lidt speciel måde. Så det kunne blive noget mere end at sætte den her flade, kedelige billede, jeg har her. Jeg har fundet en metode, der er rigtig god. Jeg synes, det er det her. Jeg kan selvfølgelig have brugt et preset, hvor det hele ligger i, men det vil jeg ikke gøre i dag. Der vil jeg prøve at gøre det helt manuelt igen med Lightrooms måde at gøre det til på her. Det første jeg vil gøre her, det er, at jeg vil lave en virtuel kopi, så jeg har den gamle godt bag til nemt at se her. Det første jeg vil gøre her, det er, at jeg vil nok kigge lidt på farvetemperaturen. Så måske en skal en anelse ned der omkring er. Og så vil jeg godt køre lidt mere, en med pink ind i det, og purple ind i det. Det skal nok være der. Det der et sted, kunne jeg forestille mig. Exposure vil ikke gøre så meget ved lige nu. Jeg synes faktisk, det er rigende pænt eksponeret. Det kan godt være, at jeg lige vil ret lidt bagefter, for lige at få en helt på plads. Men det er godt, at der er noget kontrast i det billede her, så den kører jeg en del af ved kap, for det er sådan en. Jeg vil godt prøve at lukke min højlys en lille smule ned. Så ender jeg også en lille smule på eksponeringen. Og skyggerne vil godt åbne en lille smule, eller stor smule faktisk bliver det. Så det hele hvide vil godt åbne en lille smule for her. Og det var for meget, det skal sådan lige være der omkring, og så det mørke vil jeg godt lige lukke ned. Jeg kan godt lide, at mine billeder får en lille smule clarity, og farven skal vibrere en lille smule, så de bliver lidt mere, også lidt mere saturation, sådan. Det bliver lidt mere farvespil i den. Og nu synes jeg faktisk allerede, hvis jeg går ind og kigger på det forrige her, på det oprindelige, og så kigger på det her. Der er faktisk noget meget, jeg er kommet langt. Det synes jeg. Men jeg kan vildt godt lide kontrast. Jeg render lige en tonekode til kontrast. Det er stærk kontrast. Så det giver mig, nu fjernede jeg den der, det var jo ikke meningen. Og så her er din sådan mere net. Jeg vil ikke gå ind i dem her, dem bruger jeg ikke ret meget. Jeg bruger dem en gang imellem, men ikke i dag. Men jeg kunne godt tænke mig at lave en split-toning, sådan jeg får højlysene, de bliver måske en lille smule varmere, og min skygger en lille smule koldere. Jeg skal op i der omkring, og så skal vi køre lidt saturation i, så vi kan se. Ja, det skal måske op i der her. Ja. Nu ser jeg, at det bliver varmere. Og det samme med skyggerne, det gør det koldere, så dem skal vi så længere op i den der blå farve. Den der blå skala, så det skal være lige. Og det skal være blå. Jeg skal måske give en anelse mere blå her i. Sådan, tror jeg.
skal være. Og så vil jeg godt køre balancen en lille smule ned, så det bliver en lille smule koldere. Bare lige en anelse ned her for mixer. Det skal nok være sådan en stil der. Ja, skal vi ikke se 45, det er godt. Og nu er det igen, det var ikke meningen. Så gjorde jeg altid, at jeg kigger lidt på det her sharpening panel. Ja, for det er sådan lidt an på, hvilket kamera man har. Og måske lidt optikken, hvad der er. Men jeg kan godt lide at bruge nogle indstillinger, der hedder... Til mit kamera, der bruger jeg en, der hedder 50, og så en radius, der hedder 0,8. Og en detalje på 70, og en masking på 30. Det synes jeg, det fungerer hos mig. Det er ikke sikkert, det hele passer. Ja, men... Så nu er der faktisk også sket meget, så nu går over og sammenligner her. Kigger frem til, hvad jeg ser på den oprindelige. Og så min redigerede kopi her. Men jeg går til, at der sker endnu mere. Så jeg prøver godt at lægge gradueret filter ind. På himlen her, så det bliver der mere udtryk i himlen. Jeg prøver lige at lægge den sådan der i første omgang, og så... Jeg kan godt bare gøre den gennem bare lige en anelse mørkere her. Måske dreje den en anelse, sådan der. Måske gøre den lidt op her. Gør den lidt bredere, så kommer det måske lige... Prøv at gøre det varme. Det synes jeg ikke, det fungerer. Så nu sætter jeg lige igen her. Og det er faktisk lige det mørke, som jeg tror, jeg skal... Ja, nu se. Jeg kan godt lide hele tallet her, så minus 1,3 for eksempel. Og så kan jeg faktisk godt have et eller andet herinde i... hernede på kornet, hernede i bunden. Så laver jeg lige en ny graduering. Så jeg trækker en ny op her, sådan. Og det vil også godt have lidt mørkere. Det skulle måske endda være endnu mørkere. Så det kan godt være, at jeg skal trække den lidt længere op her. Sådan, og så skal jeg måske dreje den en anelse her. Nej, det var for meget sådan. Sådan der, tror jeg. Men nu synes jeg, så er det ikke sådan lidt kedeligt. Jeg kan godt have den lidt mere, den her mørke skygge pegende lidt mere hen mod det her træ her. Så har jeg dog lavet noget, der hedder Brush Tool nu her. Og der kan jeg så vælge at gå ind og erase. Så ser stor den er her, og min fædre. Så kan jeg faktisk gå ind og slette noget af det, jeg har lavet her. Så jeg kan gå faktisk lige ind og lave en mørke her. Og fjerne lidt af den mørke herovre i. Så det er måske da lige lidt for meget. Jeg kan måske... kan vi flow en lille smule ned her på noget af det. Sådan. Det er måske lige mørkt nok, så kan jeg faktisk minus 1,5 i stedet for, tror jeg det er bedre. Nu kan jeg faktisk gå ind og... Jeg synes, jeg skal fjerne lige en anelse for meget her. Det kan jeg
det skal fjerne lidt mere her, kan jeg se her, så det skal jeg lige have gjort her. Så, så kan jeg prøve at fjerne det igen. Det giver sådan lidt. Og jeg prøver at lave en sammenligning med det oprindelige, og så herover. Nu er der altså en stor forskel. Men jeg kan godt tænke mig at lave lidt mere forskel, så jeg prøver lige at lave noget, der hedder en radial. Og jeg bruger det interveret, det vil sige det inden i masken, at jeg kan godt tænke mig at lave en hånd lidt herover. Og med træ her, for at se, hvad det bliver her. Jeg vil godt prøve at gøre lidt varmere her i himlen, og det hele lidt smule varmere her. Og så den der pink ende her. Så vil jeg prøve at gøre den lysere også. Sådan her. Nu skal jeg måske flytte den lidt her med hen i trætoppen egentlig. Måske lige over trætoppen. Sådan der. Og så skal man måske, når man har det, så skal man måske bruge lidt, kigge lidt på min fader, hvor meget den skal være. Jeg skal måske gøre den en lille smule større. Sådan der, tror jeg den skal være. Så skal jeg måske herover og være, så skal min fader måske også lige ændres lidt. Jeg har tænkt mig at lave en mere her, så jeg laver lige en herover også. Godt tænke mig at lave et eller andet med så lidt varmere og skymæsser herover. Måske køre eksponering op her, og så min fader hernede igen. Den ender lidt her. Det var faktisk en så tror jeg faktisk, nu går jeg ind og ser her. Så fjerner jeg lige dem der. Og så vil jeg egentlig godt lige se det fullscreen her. Jeg trykker lige på F. Så skal vi croppe lidt i det måske. Jeg har mit crop tool med hjælpelinje herinde, der siger, det er faktisk, det gyldne snit her, så det kan jeg lige gå ind og se her i. Og det kan man gå ind og ændre her på, ja, det er sgu i Tools og Crop Guide Overlay, og der er vel Golden Ratio. Jeg kan også bare vælge en ganske almindelig grid. Jeg kan faktisk, jeg burde gå ind på størrelse på grid, det kan jeg ikke engang huske, hvordan jeg gør. Og det kan jeg gøre her. Og så kan jeg vælge tredjedel og diagonal trang. Jeg vælger altid. Jeg kan også vælge en golden spiral. Det ser faktisk ud til at passe meget godt med den beskæring i. Jeg kan måske lige. Jeg holder mit aspect ratio. Det kan jeg lige op for her. Og så kan jeg presse en lille smule ned her, sådan. Så lige klappe det øverste af den fra. Tryk på R igen, så synes jeg, jamen det er faktisk perfekt nu her, som står her. Sådan har jeg redigeret det her billede.